Jesus. Så ingen kan være, nu har vi fået en ny regering, ikke også? Og så bliver alt forbudt herfra til St. Petersborg. Så det er vores sidste chance for at lave noget, der er frit. Og jeg er stensikker på, at i løbet af 3-4 måneder, der vil alle sportskampe, de skulle ende uafgjort.